Hej, Annette. Hej Arthur. Godt at møde dig. Tak lige måde. Jeg har 10 spørgsmål til dig i dag. Det er helt fint. Yep. Hvordan er fordelingen af jeres elever? Hvordan kan jeg nu sige det? Det er jeg faktisk ret med i tvivl om, fordi det opgør vi jo ikke. Det er jo ikke sådan, så vi har, at man bliver registreret. Dine forældre, de er fra Syrien, eller dine forældre, de kommer fra et andet land. Det gør man faktisk ikke. Men jeg kan sige, at jeg ved i hvert fald, at vi havde sidste år lavet det på 8. årgang, så er det en stor plakat, hvor det ligesom putter flag i forhold til, hvor mange forskellige steder har vi ligesom rødder fra. Her på skolen. Men jeg vil jo sige, at alle elever her på skolen er danske, for de bor i Danmark, og de går i skole i Danmark. Men så kan det godt være, at de har nogle rødder fra andre lande. Og der har vi faktisk Færøerne, Palæstina, Ukraine, Iran, Irak, Tyrkiet. Og jeg tror faktisk, at Tyrkiet det er nok den største gruppe af immigranter, vi har fra. Men vi har mange fra Mellemøsten. Vi har mange elever, der har rødder fra Mellemøstenområdet. Jeg tror cirka en fjerdedel, de er fra Mellemøstenområdet. Eller de har rødder fra Mellemøstenområdet. Ja. Vil kulturelle forskelle have en indflydelse i skolen? Ja, det kan man godt sige. De har det jo på en måde, at der er nogen, der ikke holder jul. Og for eksempel, så tager vi i kirke den sidste fredag inden juleferie, og der er alle faktisk med. Også selvom man måske har en anden religion, for eksempel muslim, judism, eller buddhisme, hinduisme. Men der er jo selvfølgelig nogen, der skal hjem og fejre jul. Så det har måske nogle andre ting, fejrer fra for eksempel Eid, hvis man er muslim. Men nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg vil sige. Men nu skal du også huske, jeg oplever det her ikke, jeg oplever det ikke så meget. Men jeg sidder jo også her som skoleleder. Jeg er jo ikke ude i hver klasse, så hvis du spurgte lærerne om det, så var det måske få en anden svar. Okay. Har I tænkt over, at man skal have lov til at byde i folkeskolen? Jeg ved ikke. Det har vi faktisk ikke tænkt over. Men, og der er heller ikke nogen, der har spurgt om det. Men man kan sige, man kan jo bede lige så meget man vil. Det kan man jo sidde og gøre lige nu for eksempel, når vi taler sammen. Men det kunne aldrig finde på at blande mig i, hvad folk tænker på, og hvad de vil gøre i deres eget hoved. Men jeg synes, det var problematisk, hvis de gjorde det i undervisningen, men det ville forstyrre deres klassekammerater, kan man sige, ikke? Ja. Hvilke indflydelser har det, hvis der kommer flere kulturer i forhold til, hvis man føler sig tryg og sikker? Jeg tror ikke, det har nogen betydning for, hvorvidt man føler sig trygt og sikkert. Men hvor mange kulturer der er, jeg tror ikke, der er noget, der kan sådan ændre det. Men nogle gange kan man godt have nogle fordomme. Men når man så møder andre mennesker, så er det jo tit. Det har du sikkert også prøvet, når du er ude at rejse for eksempel. Så møder du andre mennesker fra andre kulturer. Ja. At hvis man ikke kender dem, så kan man godt tænke alt muligt om dem. Det er så, når man møder dem, får dem kigget i øjnene og talt med dem, så er det til, at man får et andet indtryk, og det indtryk kan godt være godt, eller det kan også være dårligt. Men så synes jeg faktisk ikke har nogen betydning. Okay. Vil kød i kantinen være halalslagtet? Det tror jeg faktisk, det allerede er. Jeg er ikke 100% sikker, men jeg tror, det allerede er. Men jeg kunne forestille mig, at det ikke var, når nu vi har så mange elever, der er muslim. Ja. Er der nogle grupper, man skal være ekstra ops på, for eksempel faglighed? Altså, man kan sige, vi har jo nu har det desværre været krig i Ukraine i faktisk over 2 år, men snart 3 år. Ja. Og det betyder jo, at vi får nogle børn og unge, som er flygtet, og som jo ikke er vokset op i Danmark, og dermed ikke bare sådan lige kan tale dansk. Og der har faktisk et særligt ansvar i forhold til at sørge for, at de kan følge med. Så over vores 10. klasse, jeg husker, du har set den. Ja,
Der er for eksempel en lærer ansat, som underviser dem, underviser dem, der ikke kan dansk i dansk. Og vi har også nogle lærere sådan fordelt på skolen, som kan gå ind og hjælpe, hvis der sidder nogle elever, som ikke kan dansk. Ja. Men i Ringsted, så kan jeg bare lige hurtigt sige, i Ringsted er det sådan, at hvis du kommer til Danmark og slet ikke kan dansk, så starter du faktisk ude i noget, der hedder en modtageklasse, som er ude på en anden skole, der hedder Biskopsskolen. Har du hørt om den? Nej, nej. Og så starter man der, og når man så på et eller andet tidspunkt har lært sådan en vis niveau af dansk, så kommer man ud på de andre skoler, f.eks. Campus Skole eller Benløse Skole. Ja. Kunne det overvejes, at der kunne komme en dag, hvor man viser sin kultur? Det er faktisk foreslået fra elevrådet sidste år, at vi skulle have sådan en kulturdag. Og ja, lige nu arbejder vi med, at vi har sådan en pose penge, vi sætter af hvert år til ting, der går i stykker på skolen. Men ja, hvis nu alle penge bliver brugt, så er det noget tilbage, selvfølgelig ikke. Ja. Men hvis nu eleverne øver sig i at passe godt på skolen, så vil der jo være nogle penge tilbage, og så nogle penge vil kunne bruges til f.eks. at holde sådan en dag eller en fest. Men min holdning er, at eleverne, der synes, det er en god idé, og det kan ikke nytte noget, det er også voksne, der skal sige, nu skal gøre det, nu skal gøre det, bla bla bla, ikke? Det skal være eleverne, der synes, det er en god idé. Hvad gør I for en integration lykkes hos jer? Jeg tror, at vi er meget opmærksomme på det her med, hvis der er det mindste med, at nogen synes, de bliver behandlet anderledes på grund af deres hudfarve, så tager vi det helt vildt alvorligt. Ja, og vi har faktisk sagt, at hvis det sker, så skal det her på min kontor, alle de andre leders kontor, ikke, med det samme, fordi så skal vi have det undersøgt, for det er jo faktisk ulovligt. Men det sker sjældent, og når det sker, så er det oftest fordi nogen har drillet, altså at man kalder hinanden noget. Og i virkeligheden er det lidt noget racistisk, man kalder hinanden, men man kan også tro, at det er for sjovt. Men det skal vi tage alvorligt her på skolen, og hvis det viser sig, at det ikke er for sjovt, så har vi et særligt ansvar her på skolen. Hvilke udfordringer ser I i skolen i dag, når det gælder elever med en anden baggrund end dansk for en god start i skolen? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke svare helt på, om der er udfordringer. Det kunne også være, hvis der har svært med dansk eller noget. Det er selvfølgelig klart, at hvis man, altså nogle gange, så kan det måske være det her med at kommunikere med forældrene, når vi skal holde møde, at hvis der er brug for tolke og sådan noget, så skal vi huske at få det bestilt i god tid, når vi holder møder. Men det er det, jeg synes, der egentlig fungerer hos os campusskolen. Ser I nogle problemer, hvis indvandring stiger på skolen i fremtiden? Nej, det gør vi ikke helt, fordi vi er åbne for alle religioner og kultur. Men hvis det skulle forme nogle grupper, så ville vi finde ud af noget, tænker jeg. Tak for din tid. Tusind tak, Arthur.